Jeg hedder Benjamin Hecht, og jeg er 34 år, og jeg stammer fra Hvidovre, oprindeligt opvokset i Sydhavnen. Jeg begyndte som kunstner, som meget lille. Min mor var kunstner, og har malet og haft fast udstillinger inde på Strøget, og har udstillet hos A.P. Møller i hovedkontoret inde i København og andre steder. Og der har jeg så været med på slæb. Og så her de senere år er jeg begyndt at interessere mig mere for det. Og derfor er jeg så begyndt nu at male, som I kan se her. Og jeg maler uden naturen. Jeg er jo lidt mere kreativ end de fleste, tør jeg godt at sige, at jeg maler aldrig indendørs. Jeg maler i skoven, op ad et træ. Kommer jeg forbi en træstamme, hvor der er nogle malerklæder, så er det måske mig, der har været forbi. Det er sådan set det, som, hvad kan man sige, det er mit atelieri. Jeg maler aldrig indendørs, også selvom vinteren. Så I kan jo prøve at få et blik af mine billeder her, og den natur, som inspirerer mig. Hvis vi kigger her i jeres venstre, der har vi skoven. Meget smuk skov, hvor jeg bliver inspireret af skoven og maler tit inde i skoven. Og bruger strammerne som baggrund. Og så hvis vi til jeres højre herover, der har vi Vikingmuseet, som man ikke kan se, men ligger længere nede. Og de flotte villager, som jeg også bliver inspireret af, og deres flotte former og kanter, og deres flotte biler, og vikingskibene og menneskerne i det hele taget. Alt inspirerer mig. Den mindste ting kan føre til inspiration. Det her, det var et af de første billeder, jeg lavede. Og der fik jeg ideen at bruge kobber som en løber i den hvide, med tykke, tykke klatter, som I kan se her fra siden her. At der er struktur, at det buler lidt ud. Og der var det vigtigt for mig, at jeg brugte en baggrund, som var lyseblå. Og stadigvæk finde ud af, hvordan går kobberet ind i den her baggrund. Så derfor at bliver det her billede domineret af blåt. Og det var også vigtigt for mig at have variationer, kan man sige. Så hvis vi går videre til det næste her. Der har vi så en dominans af den rødlige farve, hvor kobberet går igen. Men det kan gå sammen, på grund af kombinationen af farverne ikke dominerer hinanden, at de får lov til at være der alle sammen. Det her billede, det hedder Med knald i. Og det første billede her, det hedder Det sunde. Og det kommer faktisk af den blå farve, som vandet og hvad kan man sige, og himlen, det er udendørs. Der er sgu ikke noget negativt ved sådan en farve, der kan man ikke forbinde med negativitet, sådan en lyseblå farve der. Startede med min kunst, hvad kan man sige, rigtigt for et lille år tid siden, et år siden startede jeg rigtigt. Men som jeg nævnte tidligere, har jeg været på slæb på min mor, siden jeg var en lille dreng. Og hun har udstillet og lært andre også i kunst. Og primært solgt til private, den menige mand, og til rige mennesker, som holder sig anonymt, lægger en masse penge, og ikke er interesseret i, man ved, hvem de er. Kendte og ukendte familier, og den menige mand. Så, og det, den måde, jeg også gør det på, det er, at jeg forstår, at har man ikke pengene til et maleri, så laver man en afdragsordning. Og på den måde er der også andre mennesker, der får, hvad kan man sige, mulighed for at få i billeder i den her klasse. Som har en baggrund, igen, der er domineret af hvid, som hedder Gang i den. Og igen, der har vi, hvor kobberet går igen i billederne, og det kan bæres. Så vi har en hvid domineret baggrund, altså variation, og en variation på, der er domineret af rødt, og noget, der er domineret af blåt. Men faktisk mange af de samme farver, og kobberet går igen. Og så har vi herover, hvor der er en lille smule guld. Og det er sådan set et billede af en helt anden genre, hvor jeg faktisk har stået på en stol og fyldt plastik bagop og lagt en masse maling i, og så er der kommet nogle store klatter. Og det er ligesom, det bryder ligesom løberne og det traditionelle, og der har vi en baggrund, som ikke er lige så tildækket som de andre billeder. Og der har vi igen det her med balancen. En tyk løber, nogle tunge klatter, men det kan bæres, fordi at baggrunden får lov til at stå for sig selv. Så det er ligesom, der er noget tung og der er noget let. Ideen kom igen af de runde cirkler her.
selvom farven ikke har noget med perlen at gøre. Men det var sådan set omridset af dem, som gav mig navnet. Jeg giver ikke billeder af et navn på forhånd. Det kommer undervejs, hvis de overhovedet skal have et navn. Det er jo ikke nødvendigvis, at de skal have det. Så og så det her. Der har vi igen noget guld i. Og der har vi igen det her, som jeg snakker om, med balancen. Der er luft, der er luftrum. Og så har vi det tykke her, den her tunge ting, ikke? Som ligesom kan, som ligesom kan balancere med resten. Og så har vi igen guldet, der går igen. Og kobberet, som mange ikke tør at bruge. Fordi de holder sig til det, de er vant til, og det, der er trygt. Men det er bare klædt på, og så se, hvordan det ser ud. Og jeg synes sgu, det spiller meget godt med noget kobber og noget guld. Og som jeg måske nævnte tidligere, det er jo, at i et køkken, hvor der er et vindue ud til vejen, der lyser i sig selv, vil lyse kobber og guldet op, hvor resten af farven i baggrunden vil forholde sig mat. Og det er jo også lidt specielt, fordi de fleste billeder skinner jo kun, når der er et lys, der er på. Hvor her, der behøver der ikke at være nogen lampe, da det er bare lyset fra vinduet, der får kobber og guldet til at skinne op. Og hvor det matte bare står for sig selv i baggrunden, og det synes jeg, det er sgu meget fedt. Jamen det kan jeg godt, fordi jeg elsker jo, jeg er en pleaser. Jeg elsker at tilfredsstille andre mennesker. Jeg har svært ved at tage imod. Så det går igen i mine billeder. Jeg er god til at give store gaver. Og jeg fik en idé for noget kort tid siden. Jeg har hørt mange historier om folk, for eksempel på institutioner. Og for eksempel på Sankt Hans. Som har jeg set fra fjernsynsprogrammer, hvor jeg fik ideen, at jeg synes, de havde nogle triste billeder på væggen. Og der tænker jeg, at hvorfor ikke ringe til dem og spørge dem, om jeg må udstille eller donere nogle billeder på deres vægge. Og det havde de så et lille møde om, og der fik jeg så lov til det. Og nu hænger der billeder rundt omkring. For eksempel de billeder, I ser her i dag, det er billeder, som jeg havde fået lov til at rive ned fra væggen i den her anledning. Og simpelthen vise jer, og når vi er færdige her, så skal de tilbage på væggene rundt omkring på de forskellige lukkede afdelinger på Sankt Hans. Og det, hvad kan man sige, det giver en form for inspiration, fordi at folk ser noget med farver. Folk får nogle idéer, fordi det der er mange, der ikke tænker over, det er abstrakte ting. Ja, vi skal ikke være enige om det er en hest eller en ko. Det kan vi godt se, det ikke er. Men i vores korttids- og langtidshukommelse og vores psyke, kan der ligge nogle ting, der kommer op, såsom positive og negative minder. Kombinationen af farver, kombinationen af farverne og de forskellige leder og kanter. Det kan give nogle tilbagefald, positivt og negativt. I den menneskelige psyke ligger der det her. Det er derfor, at nogle mennesker kan lide det ene i forhold til det andet, når vi snakker om abstrakte ting. Men jeg må indrømme, dengang jeg var lille, der tænkte jeg, at alle de der kunstnere, de snakker om det billede, at det ligner jo ikke en skid, det er nogle klatter og nogle streger. Men efter jeg blev ældre og har fået en større forståelse på livet, der kan jeg bedre forstå, hvad det var, de snakkede om dengang. Og det er ligesom det, der også er rimelig abstrakt, synes jeg. Det er meget abstrakt. Og jeg tror, at det er livet i en senere alder, der gør, at man har bedre forståelse for nogle ting. Og der gør, at jeg har en bedre forståelse for de her billeder, som jeg 5 år tilbage ikke fattede en skid af, men jeg nu kan se ideen i og glæden ved. Så derfor er der nogle af de her billeder, som er doneret til Sankt Hans og nogle lukkede afdelinger, og dem har de fået gratis billeder i dyre domme. De har faktisk fået for rigtig mange penge, men de penge kan de jo bruge til andre, hvad kan man sige, fornøjelser. Altså jeg ved ikke, jeg synes sgu selv, det er rimelig kreativt ikke? Og inden det billede blev lavet, der stillede jeg det faktisk ude i vandet. Og så gik jeg frem og tilbage, og så kiggede jeg på det. Og så de der bølger, der spejler sig i sølvrammen, det giver mig en inspiration til at lave de her livlige penselstrøg, som I nu kan se, der er. Og det er jo igen et eksempel på en ny inspiration. Inspiration har ikke faste rammer. Det er freelance, det er friluftslivet. Alting kan give inspiration, men det vigtige det er at tænke negativt. Det mente jeg ikke, det klipper du fra. Det vigtige er at tænke positivt. Skal du have den igen? Det er ikke Zulu stand-up comic, det her.
hvorfor jeg har valgt kunstnerlivet. Fordi jeg kan godt lide at være friluftsforsker. Og jeg er rimelig fri. I'm a free spirit. Forstået på den måde, at jeg er ikke typen, der bryder mig om at sidde på en stol i flere timer. Jeg kan godt lide at være i bevægelse. Jeg kan godt lide at have med andre mennesker at gøre. Jeg kan godt lide at være i naturen. Jeg synes, det er meget, meget naturligt at opholde sig i naturen. Og derfor vælger jeg også at male ude i naturen. Også selvom det er koldt, og selvom sneen falder. Så enten ligger jeg billedet ned, eller stiller det op af en træstamme. Og får inspiration simpelthen af den natur, jeg er i. En samtale, en god humor, en positiv eller en negativ stemning, kan give mig inspiration til et billede. Jeg kan gå og kigge på nogle smukke damer, en god røv, nogle smukke mennesker. Det giver mig inspiration og idéer til nogle nye streger. Så har vi jo noget her, hvor vi faktisk kan se, at der er sgu knald på. Og hvad kan man sige? Jeg synes, det er en god kombination af mange forskellige streger. Som I kan se her, der er løbebanerne her, som er en genre. Og så er der krydset her, som jeg betegner som streger. Og så har du de her små strint, der er oven på det tykke. Så det tykke, det giver ligesom en tyngde. Og så har du alt det her strint, der er rundt omkring, og stregerne, der ligesom kan tåle at være der. Fordi der er den tyngde af de tunge, tykke klatter. Hvis jeg vender det lidt til siden her, så kan I se den struktur, der jeg har lært, har ikke bare fået lov til at suge. Det er simpelthen, der er noget struktur i det. Der er ligesom et landskab fra siden af. Det er levende, kan man sige. Så for mig der er det vigtigt, at når jeg maler, at ikke at spare på malingen. Brug dyr maling. Brug god maling. Brug kover, men rigtig kover. Fordi når lyset og lampen står på i stuen, eller på badeværelset, eller hvor det nu hænger, så kan man jo se, at det her kover spejler igen, mens de andre farver bare bliver matte. Og det er jo også i sig selv noget, som man ikke rigtig ser hos mange kunstnere. Fordi de bruger ikke særlig meget kover, men kover lyser op i sig selv, når der kommer lys fra lampen. Og så det her billede, det er jo en helt anden genre, det her, som I kan se. En helt anden genre. Det er kombineret med penselstrøg og store klatter, der simpelthen er smasket på. Og hvis du kommer her fra siden af, prøv at komme herover en gang, og ser, hvordan det buler ud, så kan man virkelig se, at der er struktur i det. Og så kan man jo ikke lade være med at blive inspireret af den her smukke natur, der er her. Det er simpelthen vidunderligt. Så og faktisk noget, som jeg også har gjort før i tiden, som jeg vil gøre noget mere af, det er at tage min robåd, og så roer jeg ud in the middle of fucking nowhere. Og så maler jeg ud i min robåd, ud i vandet. Altså, hvor svært kan det være? Det er sgu da inspiration uden lige. Og så svømmer der lige nogle fisk forbi, og smider noget brød ud, kommer der nogle svaner, du ved, ikke? Så taber den lige en fjer i vandet, svanen, og så tager man lige fjer og dypper ned i noget maling, og så får den lige et par klatter, ikke? Altså, det er da kunstnerisk. Altså, det vil jeg kalde det. Og det er Danny! Det er Danny! Hej, Danny! Og det her billede på daværende tidspunkt, da jeg lavede det, der kaldte jeg det, som billedet hedder i dag, se fornuften i det. Og hvad fremtiden vil bringe, det må jeg jo bare vente og se, kan man sige. Til jer andre derude, der må I have en fortsat god sommer. 2013. Ha' det godt, du. Hej.